I denne opgave skal vi bogføre følgende bidag 1-5 på kontoskitser. Hvis vi starter ud med at kigge på bilag 1, så får I at vide, at dagens kontantsalg ifølge kasseterminalen udgør 34.000. Beløbet er lagt i kassen. Kassen, der er forekommet 34.000 i kassen, det skal altså debiteres kassen. Så hvis vi starter ud med at sige 1 og 34.000. Derudover har vi lavet et varesalg, og varesalget det skal så herop og krediteres 34.000. Yes. Bankkvittering indsat på bankkontoen, beløbet er hævet i kassen 22.000 kroner. Bankindstående, det er blevet 22.000 større, og man har hævet det 22.000 fra kassen. Det vil sige, bankindstående skal debiteres med 22.000, og kassen den skal krediteres 22.000, fordi man har taget det ud af kassen. Hvis vi kigger på spørgsmål 3, eller bilag 3, så ser vi en huslejekvittering. Husleje af forretningslokaler for januar. Beløbet er betalt ved overførsel fra bankkontoen. Bankkontoen, den er altså blevet 12.000 kroner mindre, men vi har så fået betalt husleje. Så bankindstående, det skal krediteres med 12.000 kroner. Og hvis vi går op her og kigger på lokaleomkostninger, så skal lokaleomkostninger debiteres 12.000. Hvis vi kigger på bilag 4, det er en købsfaktura fra Dacom AS, og det er varer til butikken, det er 7.000 kroner. Beløbet er betalt fra kassen. Hvis vi kigger på den, så er det at gøre med, at vores varelager skal debiteres med 7.000 kroner, og vores kasse, den er så blevet 7.000 kroner mindre. Den skal krediteres. Hvis vi så kigger på bilag 5, så er det en kvittering fra Hillerød Varmeforsyning. Varme for forretningslokaler for januar 1.200 kroner. Beløbet er betalt for kassen, for vi at vide. Igen, kassen skal krediteres 1.200 kroner. Og her får vi så at gøre med, at lokalomkostninger skal debiteres 1.200 kroner. Så. Hvis vi kigger på beregn saldoen for konto for lokaleomkostninger, angiver om der er tale om en debit saldo eller en kredit saldo. Hvis vi tager lokaleomkostninger her, så kan vi se, at det er 12.000 plus 1.200. Det giver 13.200, og der er tale om en debitsaldo. Hvis vi efterfølgende kigger på spørgsmål C, forklar, hvornår kassekontoen skal henholdsvis debiteres og krediteres. Så kan vi gå ned her og kigge på kassekontoen. Og kassekontoen, den debiteres, som vi ser her, når der forekommer indbetalinger til kassen. Kassekontoen krediteres, når der foretages
udbetalinger fra kassen. Det er for eksempel, når vi tager fra kassen og lægger pengene ind i banken.